Shit, man, er det her eller hvad? Shudai! Jo, man, jeg har en aftale med Blom. Kom ind, han venter på dig! Men Hæ? Jeg skal vise dig noget sindssygt, bror. Lad os se. Hør. Til brug brænder. Tusind tak for det, bror. Det brænder virkelig. Randal! Jeg har ikke tænkt på det. Jeg tror, man ikke chakaler kan lide det. Tror I, det er for sjov, eller hvad, at vi chakaler herovre?